Men det er torsdag. Ja, det er på torsdag. Nej, det jeg tænkte, at vi hellere kunne sige, at det er musik, når vi musik på fokusere. Jamen, så bliver det nok der vej for. Det ser godt ud. Nej. Det er godt at være tilbage igen, eller? Ja, ja. Det er en god tur. Lars og Sixte. Du skal rejse dig op. Ja. Gør det? Nå, sådan. Ja, der er højt til op. Den skulle gerne kigge der, hvor du kigger så. Det bliver nede i sneen. Ja. Det bliver fedt inde på baren. Det gør. Så det er fast nok til at... Forskellige sider, og så for hovedhjelmen. Skal have sammenstød. Han skal have sammenstød, hvor to kører sammen. Ja. Det er jo jeg kendt. Det har jeg sgu på min telefon. Næsten. Så er det lavet det. Det er steadicam, der kan jeg se. Jeg se den tunge igen, den var lang. Ja. Det tror jeg godt. Det må du lige vise mig bag. Og det var godt, du kunne komme igen. Week kalder jeg. Okay, det er skide godt. Ja, fordi så får man kun... I kører simpelthen videodyst nu. Ja, så kan du holde bare her, og så lader den... Nedstiger eller andet. Plus den har udover, ikke? Det skal du ikke. Du skal lige ud og pusse lidt næse, skal jeg se. Det har også til at klippe det der fra. Det har jo den fordel, at vi får mange flere billeder. Ja, den anden... Det kan du ikke bruge så meget, den optager. 15 sekunder, og vi kommer til Carsten Nielsen.